Når du har en virksomhed, indebærer det højst sandsynligt, at du på et tidspunkt vil komme til at skulle lave nogle salg. Og dertil, jamen, så vil det måske være en god idé at have oprettet nogle varer eller ydelser. Start med at gå op og åbne salgsfanen, og i menuen til venstre skal du så trykke på feltet Varer. Her har du dit varekartotek, hvor du kan se og redigere eksisterende varer og ydelser og til med oprette nye. Tryk på den blå knap Ny vare, som vil åbne et vindue, hvor i du kan udfylde felterne med informationer. Vær her opmærksom på, at det altså ikke er et krav, du skal udfylde alle felterne, men at du som minimum udfylder dem, der er markeret med et stjerneikon. Som du måske hurtigt kan se, at det altså kun nødvendigt for de tre første felter. Til at starte med skal du angive et varenummer, hvor du selv bestemmer, hvad det skal indeholde, og der er altså fri leg på alle hylder, for det kan både være tal og bogstaver. Dernæst skal du vælge en varegruppe, som er med til at afgøre, om der er snak om en service eller en vare, og om den er med eller uden moms. Bruger du en af Economic Standard-opsætninger, jamen så har vi allerede gjort dig den tjeneste at tilføje nogle varegrupper til din aftale, som du kan bruge. Giv nu varen et navn og måske endda en beskrivelse, før du hopper videre til priserne. I feltet salgspris angiver du varens pris netto, altså eksklusiv moms. Og har du en vejledende eller kostpris, så skal du også skrive dem ind nu. Men bare rolig, der vil også være mulighed for at gøre det senere, så intet hastværk. Feltet stregkode er mega smart og kan bruges i samarbejde med vores mobilapp eller en anden integration. Ved blot at scanne stregkoderne på din vare i butikken, lagerhal eller noget helt tredje, jamen så kan du lynhurtigt oprette en ny faktur. Jeg vælger her, at varen skal være åben, så jeg kan bruge dem i mit arbejde med det samme. Til sidst er der så bare feltet enhed, hvor du kan vælge, hvordan din vare skal opmåles. Og har du brug for at oprette nye enheder, kan du gøre det under alle indstillinger og kategorien kategorier og enheder. Tilføj så til sidst varen til dit kartotek ved at trykke på gem, hvorefter du er klar til at bruge den i dit arbejde.